det synes jeg er fint, fordi vi lever i sådan en meget, hvad kan man sige, en kultur, som er meget præget af, at man skal være sund, og man skal dyrke motion, være skide tynd og modelstørrelse. Det synes jeg faktisk er rigtig god idé. Det er måske en meget god idé, at der kommer lidt fokus på det i sådan en tid, hvor der er så mange tynde modeller, som godt kan være helt sygeligt tynde. Ja. Men på den anden side, så har I da ret i, at hvorfor skal de ligesom deles op? Og det er ikke det, fordi de er forskellige målgrupper. Jo. Dem, der er sådan meget, meget hardcore modefanatikere, de er jo sådan nogle helt mega tynde nogen. Ja. De vil jo nok have dem, der er lige drenge. Måske. Altså, jeg kan godt se ideen i at dele det op, men jeg kan også godt se ideen i at have det sådan lidt hver for sig. Ja. Man ser jo ikke så meget flere kvinder. Nej, det gør man ikke, og det synes jeg synes, det er lidt rart, at man godt kan få det lidt frem. Jeg læser ikke sådan blade, men jeg tænker, at det er meget naturligt, at der er forskel på folk. Ja. Det skal man også passe på, hvis man deler det op. Så man kan måske godt finde sådan en hårfin grænse i forhold til, ja, jeg synes det er fint nok. Jeg synes egentlig bare, at vi burde blande det, i stedet for at man deler folk op i forskellige måder. Kurvede kvinder. Hvorfor det? Det er fordi, det ser naturligt ud. Man behøver måske ikke at kigge på så meget, hvilken størrelse har modellen, men mere ser vedkommende sund ud og pæn ud i stedet for.